og gearkasse kan være homemade, og bagtøjet det er også homemade. Og lad os se, om Michael Gansgaard ikke skal lave et fuldbuller. Men det er Henrik Iversen med Homo. Kan I se? Prøv at se. Og så kan I også lige klikke ind forbi Facebook. Og derinde under søg Powerpool. Og derindefra der kan I så se videoer af alle traktorer her, og blandt andet også se det videoklip fra den her Ford-hatte, der eksploderede motoren, og der gav hul i kølerhjelmen. Det kan I se inde på Powerpool-siden, selvfølgelig under Facebook. Men nu som sagt, er buk. Og så kan vi så sandelig se, at der blev sat en hård stadig gearing på. Og det bliver så spændende at se, om den her gearing den bliver godkendt til. Så er vi klar til den næste time. Nu bliver elastik her på stranden op. 5 meter. Det er blevet til det her. Det er sandt og gerne galt i den klasse her. Det kan vi vist godt blive enige om. Det er bare ikke skåret den tæmpe meget mere til. Nå, vi skal have fat i en gammel IH, en 1066'er. Hvad sker der lige der? Jeg får et eller andet der. Helt efter på. Nej. Hvad? Hårvangen er stadigvæk tørre motor. Det blev... Ja. Så må vi lige der. Ja, prøv det. Et viserkort her. Ind i Martin Falk. Man skynder sig lige at gøre et eller andet, han er foran. Det kliver i hvert fald af motoren, den gælder rundt. Den sætter fast, ser det ud til. Der klikker noget i starten. Man kan i hvert fald se nogle svinghjul her, der drejer det op mod. Hvad er der ingen strøm over batteri? Hvor er du da klog. Ej, skulle det selvfølgelig ikke. Ja, det hedder Martin Falk. Ja, det må det være. Har I spurgt om, hvad der er sket her? Løsstolpeklapperi. Hvad skulle det her gøre med, at motoren ikke kunne dreje rundt? Den er varm. Der er nok lige knap så meget plads derinde mellem stempel og cylinder. Eller hvad? Hvad siger du? Altså simpelthen ind over nogle stempel, der er på, så er lige sluttet ind, så motoren ikke kan dreje rundt. Der gør man der så ud med lysen og få renset ud, eller hvad? Ja, det er det. Jeg er ikke ret meget her. Vi har 3 minutter til vores stikkerude udløber. Så er hvor meget af vandet op ved blaffer, der er godt nok blevet ud af sveden. Jeg tror, han sætter en skærm.